med små problemer. Skal vi ikke gøre det? Jeg ved godt, den er sådan lidt. Jeg synes, det kunne være sjovt. Fordi vi har en lille sang, der handler om, at en gang imellem, så skal man sgu lige stikke en stor fed finger til alle de der små problemer. Og lige nu, synes jeg pt, at man ikke har legaliseret cannabis, det er simpelthen lidt håbløst. Og alle deres forskellige regler og grunde, det er sgu lidt i min verden. Et små problem i forhold til, hvor meget federe det hele kunne være. Så til de politikere, der ikke er på stedet, vi skal gå ind og fucking ryge. Og gå ind og fucking chat. Sug med finger. Kom med den der. Yeah, you bring them to me.